Så jeg kan huske en episode, et levende mareridt, et levende helvede, en del af mit liv, som jeg ikke er super glad for at genbesøge. Men det er for mig mega vigtigt at få det her ud. Fordi jeg ved, der er en hel masse mænd derude, og specielt dig, hvis du ser med, som struggler med det her. Altså angst. Det der så skete den dag var, at jeg var kommet hjem for en indkøbstur. Vi skulle handle et eller andet ind fra Elgiganten eller Power. Jeg kan ikke lige huske, hvad fanden det var, vi skulle købe. Og jeg havde godt gået rundt med sådan nogle mærkelige fornemmelser i min hjerne. Sådan, alting var bare umuligt den dag. Og jeg kunne ikke rigtig sætte en finger på, hvad fanden det var, der var galt med mig. Og den her følelse, den her ubeskrivelige følelse, den blev ved med at bygge. Og så kan jeg huske, at jeg ligger mig ned på sofaen. Fordi at jeg kunne simpelthen ikke være i mig selv. Altså, mit hjerte begyndte at slå hurtigere og hurtigere. Jeg begyndte at svede. Jeg kunne ikke være nogen steder. Altså, så jeg lagde mig ned, og jeg lagde bare, og jeg kunne mærke, at mit hjerte slå hurtigere. Indtil jeg begyndte sådan at blive panik. Altså, sådan, hvad fanden sker der med mig? Altså, skal jeg dø nu? Altså, er det det? Hvad fanden er der nogen, der har drugget mig? Har min familie drugget mig? Sådan nogle paranoia-agtige tanker, jeg fik. Altså, crazy tanker. Og jeg kunne slet ikke være mig selv, så jeg blev nødt til ligesom at rejse mig. Og så måtte jeg simpelthen bare gå ud, og jeg gik bare rundt i ring. Og jeg hypede mig selv op inde i hovedet, sådan, nej, hvad fanden er det galt med mig? Altså jeg som om jeg havde et eller andet fucking Vietnam War flashbacks. Jeg ved ikke, på det tidspunkt vidste jeg slet ikke, hvad der var galt med mig. Altså forestil dig det, at føle de her følelser. Du ved ikke, hvad der er galt med dig. Du tror, du skal dø, og efter et stykke tid, så er jeg simpelthen gået i cirkler så meget, at jeg kunne ikke blive ved for helvede, og jeg kan huske, mit syn, det blev helt sløret, og det snorede ud i mine ekstremiteter, ud i mine fingerspidser. Det var virkelig forfærdeligt. Så gik jeg ind igen, lagde mig på sofaen. Det var nok det værste, jeg kunne have gjort. Det værste, jeg overhovedet kunne have gjort. Jeg lagde mig bare ned på min ryg, og mærkede mit hjerte, der bare slog hurtigere og fucking hurtigere. 200 slag i minuttet. Altså, jeg tror vitterligt, hvis mit hjerte kunne slå hurtigere end det, så havde det slået hurtigere end det. Så jeg tænkte, jeg skal dø. Min mor, hun kommer så hjem og finder mig der. og jeg ligger der fuldstændig ynkelig og tror, jeg skal dø, ikke? Og det er jo klart, så kommer hun jo over til mig, altså, hvad fanden sker der med dig? Altså, og hun lægger hånden på mit hjerte, og hun kan godt mærke, der er et eller andet grueligt galt her. Vi prøver at få mig til at slappe af. Det virker absolut ikke. Så det ender simpelthen med, at vi måtte ringe efter ambulancen, fordi at, vi troede jo selvfølgelig, at der var noget galt her. Og det er jo ikke en af mine stolteste øjeblikke, fordi at når man så finder ud af, hvad det egentlig var bagefter, så tænker man, hold kæft mand, så har jeg fået ambulancen herud for det. Men tro mig, akut i situationen, modbydeligt. Så ambulancemændene der, de kommer ind, eller hvad fanden, jeg ved ikke, hvad man kalder det, ambulancemændene, de kommer så ind, og jeg kunne ikke engang snakke. Altså, jeg var lam. Jeg kunne intet. Jeg kunne dårligt nok gå. Jeg kunne ikke rejse mig. Altså, min krop var fuldstændig udmattet. Ligesom I har set, når en antilope for eksempel løber væk fra en løve. Altså, den er også fuldstændig udmattet, helt lammet, og kan ikke engang bevæge sig. Altså, det var sådan, jeg havde det. Som om, at der var en eller anden tiger, der prøvede at slå mig ihjel. Altså, det var sådan, det var. Så jeg måtte nærmest bæres ud i den der ambulance, altså de to mænd der, fordi at mine ben, de var bare blevet så fucking gummi. Så de lagde mig der i ambulancen og sådan noget, og de prøvede at snakke til mig, sådan berolige mig sådan, at altså, det ligner ikke, der var noget galt med mig. De tog mit blodtryk, der er ikke noget, der ligesom er unormalt, udover selvfølgelig, at min puls var fuldstændig vanvittig. Men igen, der var ikke noget, der tydede på, at der var noget galt med mig, altså lige her. Og så nåede vi over til hospitalet. Jeg kan ikke huske, om det var Slagelse hospital, vi kom til. Jeg kan dog nok huske, hvad fanden, altså det, ens hjerne prøver jo ligesom at nærmest at glemme det her, ikke? Men jeg kan i hvert fald huske, at vi kom ind. Jeg blev lagt i en seng, hvilket var det værste, jeg overhovedet kunne. Fordi at jeg kunne ikke løbe fra angsten. Altså, jeg ved jo nu, at det bedste redskab, man kan bruge imod angst, det er at bevæge sin krop. Og hele tiden få nogle nye indtryk. Men det er jo klart, når du så ligger i en hospitalseng på et hospital, så tror du lige pludselig, at du er syg, ikke? Altså, hvad fanden er jeg blevet et eller andet mental skizofren-agtig, altså totalt ude af skide?
Det var det, jeg troede. Jeg tænkte, jamen nu ligger jeg her på sygehuset, mit liv er forbi. Og jeg kan så huske, at de skulle tage en blodprøve. Og hvis der er noget, jeg ikke kan fordrage, så er det fucking nåle. Og lige i den der situation, der var det vildt. Altså, jeg var helt sådan panisk. Sådan, kan du få den nål væk? Ikke? Du ved, og det gjorde bare tingene værre. Altså, jeg var en ordentlig stor kælling. Virkelig stor kælling. Men det var jo simpelthen min krop, som var så overgivet og kunne ikke forstå, hvad der foregik. Men de tog så den fucking blodprøve, det måtte de jo gøre. Det skulle de så gøre en gang til, så det havde jeg lige at se frem til. Men så gjorde de det. Og så kom der en meget sød sygeplejerske ind og snakkede til mig som et normalt menneske, og sådan spurgte ind til, om der var noget sådan, du ved, i mit liv, som havde stresset mig, eller havde jeg været ekstra stresset her i den her periode, hvor i starten, der ville jeg ikke rigtig åbne op for det, men det kom så, at cirka en uge inden, at jeg fik det her anfald, der kan jeg huske, at jeg var til Ringsted Festival, havde drukket hjernen ud 4 dage i streg, hvor jeg så kommer hjem. Jeg havde overnattet hos min bedstemor alle 4 dage. Og sådan en underlig historie, jeg kan fortælle lige hurtigt. Hvor jeg kom hjem fra Ringsted Festival til min bedstemor. På vejen, der var der røg sådan i luften. Sådan det lugtede underligt. Jeg kunne godt se, at der var en eller anden bygning, der var brændt. Og jeg tænkte, hvad fanden sker der her? Det var bare underlige vibes. Altså, jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Virkelig underlige vibes fra den gåtur hjem. Og jeg tænkte, der er et eller andet galt her. Hvad fanden sker der? Og selvfølgelig var det så fordi, der var en bygning, der brændte. Men så kom jeg så ind til min bedstemors hus. Og så ligger hun kraftedeme på gangen, bevidstløs. Eller næsten bevidstløs. Og jeg havde på fornemmelsen, at der var et eller andet galt, sygt underligt, totalt paranoia-agtigt, som om der var et eller andet mellem himmel og jord, mere end himmel og jord. Ja, det endte jo så med, at hun netop blev bevidstløs, og jeg måtte give hende, livsreddende førstehjælp, og ringe til ambulancen og alt muligt, og de kom, og jeg pumpede løs på hende, ikke, og prøvede at få ild i hende, liv i hende, for fanden. Det er ikke sjovt, vel, men... Og så kom de jo så, og hun døde så. Lige der på stedet. I min varetægt, ikke? Og det er jo klart, det er jo voldsomt. Men hvad gjorde den her idiot? Han tog til festival igen. Han tog til festival dagen efter, tog på arbejde, bare køre videre, uden overhovedet og skænkte en tanke, ikke? Total eskapisme, nok den værste måde, som jeg overhovedet kunne have håndteret det på. At drikke hjernen ud efter sådan en traumatisk oplevelse, det er jo vanvittigt. Men det tænkte jeg bare ikke over. Så det er jo klart, at alle de her ting, det kommer så frem til hende, sygeplejersken der, og hun ved jo udmærket godt, hvad klokken er slået. Selvfølgelig var det et angstanfald. Selvfølgelig var det mig, der var gået i panik. Så hun fik mig til at åbne øjnene op for, at der var mange ting, som jeg skulle til at bearbejde, altså mentalt. Men det startede noget rigtig, rigtig fantastisk i mit liv. Altså jeg vil faktisk sige, den episode, det er det bedste, der nogensinde er sket for mig. Fordi de næste 2 år skulle jeg lære så fucking meget af mig selv. Så meget af mig selv. Og jeg vil så sige, det var 2 år i helvede. Altså virkelig, hvor jeg skulle prøves hver dag. Hver evig eneste dag var en kamp. Bare for at komme ud af sengen. Bare for at gøre noget som helst. Det var en kamp. Jeg var bange for alt. Det var vitterligt som om, at jeg var genfødt. Som et lille spædbarn i en 18-årig drengs krop. Jeg kan ikke huske præcis, hvor gammel jeg var, men jeg mener at være omkring 17 måske. 18, tror jeg. Så da jeg kom hjem fra sygehuset, det var nok det værste, mest modbydelige tilstand, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Jeg kunne slet ikke forstå, hvad der var galt med mig. Altså, om min mor elsker min mor, ønsker hende alt det bedst, men hun kunne slet ikke forstå mig overhovedet. Hun fattede intet. Ingen fattede noget. Ingen. Der var ikke en eneste person, jeg følte ville hjælpe mig, som overhovedet gad at høre på mig, og jeg var bange for overhovedet at fortælle nogen om det. Altså, mine venner havde ikke rigtig nogen. Gymnasiekassekammerater, de mobbede mig alle sammen, basically. Jeg var det sorte får i gymnasiet. Af gode grunde nogle gange, men det er, hvad det er. Det var så lige indtil, at jeg valgte at åbne mig op for min far. Og min far,
Lige med det samme forstod han det. Gudskelov. Hvis jeg ikke havde haft ham i den periode af mit liv, og han var altså virkelig, virkelig dygtig til at lytte til mig og fortælle mig, at han selv har oplevet det. Og hold kæft, mand. Det fik mig virkelig, virkelig ned på jorden. Så jeg blev nærmest afhængig af at snakke med ham. Altså, jeg snakkede med ham hver evig eneste dag. Hver evig eneste fucking dag. Og vi tog det et skridt ad gangen og sådan noget. Jeg pjekkede helt vildt for skole og sådan noget, for ligesom at bruge tid med mig og min far og de tætte omkring mig og sådan nogle ting. Det blev jeg simpelthen nødt til. Altså, jeg kunne ikke overskue det. Det var også på højden af gymnasiets ligesom faglige niveau der i 2G, ikke? Altså, jeg kunne slet ikke have det. Også med alle mine klassekammerater, der drillede mig med det, ikke? Det var fandme modbydeligt. Hold kæft, mand. Jeg åbnede mere og mere op for mig selv, og jeg fik snakket mere og mere om det, indtil at jeg til sidst fandt ud af, at jeg kan ikke blive ved med bare at snakke om det. Jeg bliver simpelthen nødt til at gøre noget ved det. Og der var det, jeg fandt ud af, det her eksponeringsterapi. Eksponeringsterapi, det er det bedste for angst. Jeg vil våge at påstå, at det er den eneste egentlige løsning. Ja, du kan tage en masse piller. Ja, du kan gemme dig væk under dynen hele dagen. Du kan spille computerspil hele dagen. Du kan se 10.000 Netflix-serier. Tro mig, det er en varm dyne, der lige pludselig bare bliver kold igen. Og så skal du have en ny varm dyne. Totalt dårlig analogi. Fuck, mand. Nej, det svarer til at pisse i bukserne, basically. Vi skulle ned til roden af problemet. Og jeg fandt ud af, at det bedste, jeg kunne gøre lige nu for mig selv, det var at gå lange ture. Det hjalp mig. Fuldstændig. Altså, ikke bare med min angst, men der var så mange ting, der åbnede sig op for mig. Så mange ting om mig selv, fordi at jeg brugte lige pludselig så meget tid med mig selv. Altså virkelig, virkelig, jeg lærte at være alene med mine tanker, bearbejde alt mit eget lort, som jeg har gået og gemt rundt på, fordi nu skal det ikke lyde som om, jeg har haft et eller andet vanvittig barndom. Altså jeg har haft en lidt svær barndom i forhold til, der har været meget uforudsigeligt miljø, altså specielt på min fars side, fordi han har måske taget nogle dumme beslutninger, ikke bare måske, men det har han. Men ja, nok om det. Vi kom så videre og videre i den her proces, og jeg begyndte at eksponere mig selv mere og mere og mere. Altså, jeg var jo på det tidspunkt i et sted, hvor jeg ikke engang kunne tage bussen. Jeg turde ikke, fordi jeg kunne ikke komme ud, hvis jeg ville. Det er det, man kalder agorafobi. Det er en frygt for, at du ikke har kontrol over situationen. Det er en frygt for, at du ikke kan bestemme over noget som helst. Altså, for eksempel, hvis du tager en flyvetur, ikke? Bestemmer du, hvornår flyet skal lande? Nej, det gør du ikke. Du bliver nødt til at være i det fly i de næste 2 timer. Du er fanget i en metalfugl 10.000 meter op i luften, ikke? Du er fucked de næste 2 timer. Specielt hvis du har flyskræk. Og hvad har jeg? Flyskræk, ikke? Men det er lidt samme princip, når du går ind i en bus med 70 mennesker. De kender dig alle sammen. Og hvis du får et udbrud, hvis du får et panikanfald midt i det hele, så kommer de nok til at lave ret meget pis med dig resten af gymnasietiden, ikke? Måske for evigt. Det var det, jeg bildte mig selv ind. Men jeg gjorde det. Hver evig eneste dag tog jeg et stop ad gangen, og blev bedre og bedre til ligesom at eksponere mig selv. Og der kom jo så også en studietur, og jeg har vanvittig flyskræk i forvejen, men jeg kan love dig for, at efter jeg fik den her angstdiagnose, der fordoblede det med sådan noget 100. Så jeg kan huske, at vi skulle til Estland. Det er landet, det grænser lige op til Rusland, så ved I det. Men hvad hedder det? Helt modbydeligt i dag også. Hvor var det svært for mig. At jeg var så tæt på at sige, det kan jeg ikke, selvom hele turen var betalt. Men jeg groede nogle nosser, og jeg sagde, jeg bliver nødt til at gøre det her for mig selv. Jeg bliver nødt til at bevise over for mig selv, at jeg godt kan. Så vi gjorde det selvfølgelig. Og altså bare turen ind mod lufthavnen var fuldstændig frygtindgydende. Jeg sov ikke den nat heller. Jeg sov ikke, fordi jeg skulle med en gymnasieklasse, som ikke rigtig kunne lide mig. I hvert fald langt størstedelen af den gymnasieklasse kunne ikke lide mig. Altså, eller jeg ved ikke, om de ikke kunne lide mig, men de kunne i hvert fald godt lide at lave pis med mig. Så jeg forestillede mig bare alt muligt, der kunne gå galt, ikke? Altså alle tænkelige scenarier, der kunne gå galt. Det var lige før, jeg hellere ville have et flyet styrtet ned. Men der skulle gå ind i det fly der. Jeg kan love dig for lige det, at jeg gik ind af terminalen, eller hvad man siger, ind af indgangen til flyet. Der kom det, altså en bølge af panik. Og jeg var lige ved at vende om. Jeg var vitterligt ved at vende om.
og så bare vente på Københavns lufthavn. Sygt, ikke? Men jeg måtte bare bevæge mig længere og længere ind i flyet. Og hvem tror du, jeg sætter mig lige foran? Eller lige bagved? Eller nej, det var foran. En gut, der hedder Rasmus, som altid har hakket lidt på mig og drillet mig og sådan noget. Den dag i dag kan jeg jo godt se, at det halvt har været kærligt, halvt ondskabsfuldt. Det er, hvad det er. Sådan er fucking teenager. De er forbandede. Og han begyndte bare at ryste i mit sæde, sådan, ej, vi styrter, Rasmus, vi styrter. Og jeg sidder bare der. Fuldstændig modbydelig. Og så kommer vi så til Estland. Så skulle vi skulle også et propelfly og alt muligt. Altså, det var fuldstændig vanvittigt. Så var vi der. Og alting gik egentlig fint og sådan noget. Og vi skulle hjem igen, og så fik man prøvet det. Og så da jeg kom hjem, der blev jeg mere udrustet til ligesom at håndtere de her ting. Så jeg sagde til mig selv, nu er det slut med at gøre mig selv svag. Det er slut med at gøre mig selv til en svækling. Fordi vi mænd, vi får altid at vide, vi skal åbne os op. Vi skal snakke om vores følelser. Vi skal alt dit og dat. Ja, til en vis grænse. Men hvis du hele tiden snakker om det negative, jeg har angst, jeg er svag, jeg er en svækling, jeg kan ikke dit, jeg kan ikke dat. Hvis det er det eneste, du snakker om, så kan jeg love dig for, så bliver hele din identitet basically til en person, som er svag. Altså du begynder at identificere dig som et svagt menneske, med et svagt sind. Så derfor, jeg begyndte at prøve lidt at snakke lidt bedre til mig selv. Sådan, du kan kraftedeme godt. Selvfølgelig kan du det. Du er ikke angst. Du er et fucking menneske, ligesom alle de andre. Men det var meget svært, fordi alle de andre begyndte lige pludselig at sætte mig i bås. Min psykiater satte mig i bås. Lige det, hun gav mig diagnosen angst, blev det 100 gange værre. Det var som om, jeg var lige pludselig i sådan en kasse, jeg ikke kunne slippe fri fra. Så det var det næste projekt. Jeg skulle slippe fri af det her lort, af den her kasse, som jeg blev proppet i. Og muligvis også proppet mig selv i. Det var uden tvivl den sværeste udfordring for mig. Det der med at genfinde min selvtillid, genfinde min styrke, genfinde min maskulinitet. For I skal tænke på, i hele den her periode, de her 2 år, ingen sjov, ingen venskaber, ingen kvindelig opmærksomhed, intet. Ren og skær kamp hver dag for overlevelse. Det var det eneste. Det var vildt som at være i krig. Som at blive sendt ud til frontlinjen. Og hvis der er nogle soldater, der kigger med, så ved jeg godt, du kan ikke rigtig sammenligne det. Men det er det eneste, jeg ligesom kan sammenligne det med. Det var min krig. Min spirituelle krig. Men det blev bedre og bedre, og jeg kæmpede sgu. Hold kæft, hvor jeg kæmpede. Og jeg blev dygtigere og mere emotionelt intelligent. Og det er noget, som jeg virkelig, virkelig klapper mig selv på skuldrene af den dag i dag. At jeg ikke tog pillen. At jeg ikke valgte den nemme løsning. Fordi tro mig, jeg har været så langt nede i skrab, at jeg vitterligt overvejede at slette mig selv fra jordens overflade. Altså, vi var derude. Selvom når du har angst, så er du også bange for at slette dig selv. Så det er sådan, det kan du ikke engang. Og vi kæmpede. Hold kæft, hvor vi kæmpede. Og det var jo også der, hvor jeg fandt ud af det her selvudvikling. Altså alt det her med, at du kan rent faktisk blive bedre som menneske. Det tog at skrabe bunden for mig at finde ud af, at jeg bliver nødt til at udvikle mig. Jeg bliver nødt til at have noget at byde på, før verden belønner dig med noget som helst. Det var altså en øjenåbner. Helt vildt. Åbenbarende. Virkelig den mest fantastiske oplevelse nogensinde. Fordi så fucking elendigt, som jeg havde haft det, så fantastisk har jeg det den dag i dag. Den dag i dag er jeg 100% angstfri. 100%. Jeg elsker livet. Jeg elsker at stå tidligt op hver eneste morgen. Jeg har nogle mål, som jeg brænder for. Jeg ved godt, jeg har været en smule inaktiv her på det seneste, men det hele det ændrer sig. Jeg har blevet nødt til at trække mig lidt tilbage for at finde ud af, hvad det egentlig er, jeg vil med alle det her sociale medier. Specielt her på YouTube-kanalen, fordi jeg vil gerne hjælpe jer gutter. Det er hele mit formål med den her kanal, det er at hjælpe andre mennesker, som har stået præcis i den situation, som jeg har. Ikke et eller andet videnskabeligt pis. Jeg vil gerne bruge det her som, hvad kan man kalde det? Et videodagbog lyder så plat. Men det er sådan en form for videodagbog, hvor jeg kommer med mine helt abstrakte løsninger, som du kan bruge i dit liv, hvis du struggler med de samme ting som jeg. Men alle de her ting, som jeg har implementeret i mit liv,
har simpelthen reddet mig fuldstændig. Og jeg har ærligt talt, jeg har næsten ikke fået noget hjælp. Næsten ikke. Jeg har næsten gjort alt det her selv. Man har selvfølgelig altid fået en smule hjælp. Selvfølgelig var der hende, der søde sygeplejerske, som åbnede op for det her. Der var min far, som var pisse dygtig til at snakke med mig. Den skal han sgu have. Men ellers, så var det mig. Mig alene i verden i 2 år. Det var sådan, det føles i hvert fald. Og det er ikke for, at jeg skal sidde og tude over det overhovedet. Der er ikke nogen, der kan hjælpe mig. Nej. Men jeg fortæller det bare præcis, som det var. Så det har lært mig, det her angstforløb. Og depression er det jo også. Altså, tro mig, du kan ikke have angst, uden du har depression. Det kommer altid med. Nærmest altid i hvert fald. For mit vedkommende var det klam depression. Fy for helvede, mand. Jeg har aldrig nogensinde oplevet depression i mit liv. Men det gjorde jeg der. Holy shit, mand. Ikke et molekyle af glædeshormon op i min hjerne. Ikke et stykke hormon. Men jeg fandt ud af alle de her ting. At man skal træne hårdt, man skal være fysisk aktiv, man skal spise sundt, man skal være spirituelt i balance. Lad være med at deltage i alle de her dårlige vaner. Lad være med at drikke hjernen ud hver evig eneste fucking uge. Hver eneste chance du får. Jeg fandt ud af, at jeg kunne ikke leve som alle de andre. Altså min krop havde nogle andre behov, havde nogle andre signaler, den sendte til mig. Ikke? Min krop, den er ekstremt finfølende. Men ved du hvad, det gør den for at passe på mig. Det gør den for at passe på mig. Fordi angst, det er jo en overlevelsesmekanisme. Det er din hjerne, der fortæller dig, nu skal du kraftedme lytte til mig. Og det du har gang i, det er forkert. Det tjener ikke vores mål her. Det er det, angst prøver at fortælle dig. Så derfor så man bliver nødt til at ændre det. Radikalt. Ikke bare med piller. Ikke bare med, at du snakker med folk. Men at du rent faktisk gør noget fysisk. Bevæger din krop. Tager de gode valg. Det er det, der egentlig rykker dig. Det er det, der rykker dig. Der kommer du virkelig ned til bunden af problemet. Det kræver selvfølgelig, at du ved, hvad du skal arbejde på. Og det er jo selvfølgelig der, hvor at det er rigtig godt at snakke med folk. 100%. 100. Altså, det er en vigtig brik i puslespillet. Men hvis du slet ikke gør noget selv, hvis du ikke får din fede røv op, og rent faktisk bevæger dig, kommer udenfor, prøver at bevise over for dig selv, at der er lys for enden af tunnelen. Det er pisse svært, jeg ved det, men det kan lade sig gøre. Og jeg hader alle de her mennesker, der fortalte mig, du bliver nok aldrig angstfri. Du kommer nok altid til at skulle slås med det resten af dit liv. Hvor jeg tænker bare, okay, tag lige alt håbet fra mig. Fordi når man står i lortet, og der er en person, der siger til, at du bliver nok aldrig angstfri. Du kommer nok altid til at have en snert af angst resten af dit liv. Så tænker jeg, okay, så det er sådan her, jeg har det resten af mit liv. Fordi du forstår ikke, at du kan få det bedre. Så hvis der er nogen, der fortæller dig, og du bliver nok aldrig 100% angstfri, så tror du kommer til at have det præcis sådan her resten af dit liv. Og det var sådan, jeg troede. Hvis der var en person, der havde sagt til mig, en angstoverlever, kald det hvad du vil, som havde sagt til mig, du kan blive 100% angstfri. Det er muligt. Hvis du gør de her ting, hvis du prøver de her ting, altså få noget håb ind i mig. Jeg havde 0 håb. Det var kun mig, der gav mig håb. Og min far. Min far gav mig håb. Han sagde til mig, du kan blive 100% angstfri. Jeg blev 100% angstfri. Det forsvandt for mig. Og jeg gjorde de her ting. Prøv det. Og jeg gjorde det. Og se mig nu. Og jeg ved godt, det er pishamrende kontroversielt at sidde her og sige, at man ikke skal tage pillerne. At man helst ikke skal tage de nemme løsninger, gemme sig væk. At man skal fucking head on, mand. Tag det head on. Eksponer dig selv stille og roligt fra små niveauer op til de helt store niveauer. Og ved du hvad? Når du kommer over på den anden side, så får du kraften blod på tanden, mand. Og så vil du længere. Så vil du blive den bedste. Så vil du virkelig lære dig selv at kende. Og finde ud af, hvad det egentlig er, at du gerne vil på den her planet. Hvad er dit formål? Alle de store tanker kommer frem. Og det her, det er jo ikke kun med angst. Det kan også være andre mentale lidelser. Generelt bare mental uro, mental ubalance, kald hvad du vil. Det er jo tit og mange gange, simpelthen bare fordi vi ikke lever i alignment med vores natur. Men den her video, den er ved at blive pishamrende lang. Og jeg skal lige hilse at sige, jeg er ikke uddannet psykolog eller psykiater eller noget som helst. Det her, det er ren erfaring. Det er alt det, jeg har oplevet. Og jeg kommer ikke til at gå ind i nogle andre diagnoser, fordi det er ikke noget, som jeg som sådan
der har så meget autoritet i at snakke om. Men specielt det med angst og depression, det er noget, som jeg har haft tæt på mig. Også i familien. Og vi har aldrig nogensinde taget piller for det. Vi har faktisk været dygtige til at finde ud af, hvad det egentlig er, der fucker med os. Altså mig og min far, ikke så meget på min mors side. De tænker sgu ikke så meget over sådan noget. Men hvis du er en person, som går rundt med angst, og du ikke kan se noget håb, du ikke kan se noget lys for enden af tunnelen, så er jeg her i dag for at give dig noget håb. Det kan lade sig gøre. Det kan 100% lade sig gøre. Mennesket er ikke født sygt. Mennesket er født for at leve. Og det må du aldrig nogensinde glemme. Hver eneste dag har du en mulighed for at blive bedre. Hver eneste dag har du en mulighed for at komme længere væk fra det pis. Så grib chancen hver evig eneste dag, og få så meget ud af hver dag, som du overhovedet kan. Små skridt ad gangen, og tro mig. Lige pludselig en dag, så står du og tænker, hvad satan? Jeg er glad igen. Jeg har fundet min livsglæde igen. Jeg har fundet min motivation tilbage. Alle de her gode ting kommer igen. Altså en eufori uden lige venter på dig. Tro mig. Så, tak fordi du så med. Og det er en fornøjelse at lave de her videoer, og jeg glæder mig virkelig til at komme rigtig ordentligt i gang med noget rigtig godt content til jer. Fra hjertet. Ses.